Bare lidt om. Jeg er en V-ving. Lukker. Det var ikke det, var meningen. Fuck. Fuck, hvor er det svært, det her. Double kill! Motherfucker! Absolut ikke, kan det. Ej, hvor er det svært. Jeg har slet ikke fundet ud af det der. Jeg tror bare, jeg løber os som assault igen her. Okay, nu må vi prøve at se, om vi kan vinde det her. Nu er det attack i stedet for. Lad os løbe venstre. Ja. Men vi skal jo bare fuck de der, de der disruptors op, jo. Altså, vi skal bare sørge for, at de ikke får dem. Ja. Jeg har prøvet den gang. Der var ikke noget at skyde på overhovedet. Ej, der er ikke mange, der gider løbe ud foran. Men det kan være praktisk nok i nogen tilfælde. Åh, de har faktisk fået fat i en ene disruptor, kan jeg se. På et tidspunkt. Den er så ned igen, men... Jeg pillede ham fra hinanden, der havde den. Nice. Nu er der en ny, der har den. Så er han også død. Okay, der er flere her. Ja, der tog lige tre mand dernede ved den. Nice. Men den sidste, han overlevede sgu. Det var bare en spawn ind som MDT. Der er faktisk en kæmpe køretøj på ens kærm. Se. Ej, kom nu, drenge. I er nødt til at stoppe det der. Goddammit, der er ingen, der kigger på skærmen. Han er derovre, for fanden. Nu er han død. Med at kaste sådan granater. Ej, 60 damage. Nå, der er mange fjender der. Attack Iron Disruptor. Det vil sige, de har en. De får bare lov at hamre løs på os helt frit. Jamen, jeg fatter. Jeg kan ikke knap ikke se, hvor de er henne. Du skal bare bruge den der E der forresten, når du kommer i nærkamp med Assault. Han er super stærk. Kom lige shotgun mode. Jamen, så skal man bare kunne finde ud af at ramme. Ja, ikke. Men den er effektiv, for du løber lidt hurtigere og sådan noget også. Og jeg glemmer sgu da helt, jeg også har min regenerate. Ja, sådan en har jeg også. Det er meget god her. Ja. Jeg må bare bruge den en del gange. Fordi før han var det den anden en, jeg havde på den knap der. Hov, oh, de har den. De har en, de har en disruptor nu. Kan altså pilles fra hinanden. Der var den. Jeg ser dem derovre, ja. Jeg har dem nemlig lige med, så det er skudt i ryggen. Nu er jeg pille begge disruptor. Skadet den ene rigtig meget. Den over en anden side er fri nu her. Nice. Ej, den har de fået fat i nu. Det er lidt noget pis. Nå, fedt. Okay, nu den, nu den ligger den ned igen åbenbart. Det gør den nok. Ja. Jeg så det. Prøv at komme over mod den. Oh.
Jeg er med dig, jo. Yep. Ja. Double shotgun her. Vi kunne ikke ramme hinanden. Han havde også en shotgun. Åh, nu bliver skudt i ryggen af en shotgun. Nu har jeg 3.456 point. Wow. Man kører objektivt, så får man sindssygt mange point. Men er det 700 for at få som lejerne rubbet op og skyde med den? Men så ikke når du defender, altså får skudt en, der har den, og så får man en del gæt derpå. Der er en Iron Disruptor, der er klar til at skyde derovre. Ja, jeg løber på sådan en ordentlig flanke her. Ja, men jeg er også lidt langt fra den, men jeg gør, hvad jeg kan for at komme tæt på. Kom så, MTT. Slut her. Ah, han er ved at skyde. Damn. Fik en. Nice. Der var sgu ikke nogen. Jeg synes, der var en herinde, ja. Jeg skyder ned mod dem der. Jeg skyder ned mod den der. Fik en til. Jeg kan ikke ramme ham. Au. De løber rundt bag vores vores linje. Det kan nok ikke helt svare sig. Ej, det kan det ikke. Men jeg kunne faktisk få tage den store kampvogns tænkeste. Hvis jeg ville. Ej, nu får jeg lov at skyde en disruptor mere. Den der, den skal vi altså ned af det vandet, hva'? Og så er der en derovre. Der får morgen til at ligne hjem her. Ja. Au, det var træls at være mod sådan en ATRT, kan jeg fortælle dig. Jo, jeg har også mod en. Jeg har sådan en her. Anden en mand. Så, nu er vi på vej ind i... Ja. Vi er på vej. Der er mange sniper derinde. Er de inde med det? Ned og lige, Jeg glemte sgu da at bruge mit skjold. Fuck den her. Der sker meget, jeg kan ikke se en skid. Jeg gemmer mig. Super Battle Droid er faktisk ikke helt dårlig. Ej, den er god. Okay, jeg fik en, men jeg døde fandme også hurtigt efter det.
Sådan. Ja, vi er i gang med override. Der er han sgu override den ene af dem. Au, jeg er eliminated lige. Fik en herovre. Great attack. Phase 3 is incoming. Oh my god. Secure the throne room before reinforcements arrive. Nabu will fall to the separatist army. Enemy charge. Jeg kan ikke med lyssværd, og det var Darth Maul. Han er død. Super battle droid. Her fjender med lyssværd. Er det The Ray, er det? Jo. Oh, fik bare hakket ham lidt i ryggen. Den hvorfor er der ikke nogen, jeg må få? Jo, oh, nej. Ja, der er kamp om at få Darth Maul lige nu. Lige snart han dør, så der var en ny arm. Jeg døde Ray. Nice. Kommer nok en ny en lige om lidt. Ja, den er tydelig. Men hey, hvem har brug for en Jedi-ridder, når man kan være en Super Battle Droid? Oh! Okay, vi er inde i turn room. Ja. Super battle droid is here. Knock Ray. Jeg er bare skrald på han nu. Hvad siger man med hende? Jeg ved ikke, jeg tror de gav op. Overwhelming victory. Superior weapons and programming have triumphed. The palace has fallen, as has Naboo. Ja, det var sgu meget sjovt. Lex for MVP. Jeg er så ret til på, at min killstreak var længere end 12. Jeg kan ikke lige finde ud af det der. Det er sådan lidt mærkeligt, synes jeg. Jeg forstår ikke noget. Jeg forstår det internet. Jeg forstår internet.